Nej, kan du ikke forstå? Jeg prøver at vende dig fra det stas. Fra nu af skal du kun tænke, føle og begære et fødeemne. Æg. Når jeg står op, så tænker jeg æg. Leder efter noget, jeg kan gumle på. Eksotisk. Mad til mig selv er nærmest helt politisk, for jeg er bare så usandsynligt kritisk. Æg. Undskyld også, men jeg... Den her struktur mig er ikke til pjat og skæg. Jeg låner, tigger, selv kysser dig for mit uundværlige skud af æg. Hey, også jeg er så sulten, jeg kan bare ikke vente. Jeg har et saftigt lille blad til min kæmpe abstinente. Kan jeg ikke tage et nyt? Er vi virkelig så forvente? Fred, skidt, din imbecile fætter. Grøn, grim, grums er jo ikke noget, der mætter. Ligesom herlige æg. Du skal lugte dem, mærke dem og smadre skallen. Sådan en stor, fed håndfuld sikken knallen. Nej, jeg er sulten, jeg er svag. Der er intet i min mave. Smukke på det træ. Kunne jeg sagtens knæve. De farver og størrelser og mange former. Jeg går for dem, inden moren når mig. Ekstase. Også hvad der er galt med lidt botaniseren. Strid, hold op med den syge fantaseren. Kan jeg ikke bare tage et enkelt lille blad? Hvorfor kan du ikke være ligesom mig, din busk? Bøvsende græs, gnaskende saft, stinkende løg, bidende pollen, pattende, trætykkende, jordende svag. Du skal spise æg. 3 om dagen mindst.